Nej! Nej! Hvad sker der? Hvad laver du, Luna? Hvad? Det er fordi, at jeg tror, Birk han måske har et mareridt. Hvad laver du, Birk? Se. Nej! Nej! Hjælp! Så hjælp mig dog! Hjælp mig! Nej! Nej, jeg kan ikke tåle at se på det. Nej. Hallo! Nej. Jamen, se mine fødder, hvad er det for noget? Orange stænger. Hvad skal jeg bruge dem til? Det var bare et mareridt. Mine egne ben er her. Det var godt. Nej.